det er rød. De er lige ved at finde nogle regnorme og nogle fugleklatter. Ikke også? Og det var rød. Jeg skal finde den her. Hvor er I henne? Det var blå. Ja, det var blå. Det var dig. Ja. Og orange. Så I skal ikke hoppe op. Det er orange. Ja. Jeg ved godt, I gerne vil snakke. Men jeg vil hellere filme jer. Blå er altså også en pige. Orange. Ja. Og rød. Så er der lige ved at spise nogle regnorme. Og lys og rød. Jeg har et sted. Kan ikke finde en. Nå, hun er der. Hun er lige ved at spise drivhuset. Og jeg sparker lige lidt til dem, for de må ikke hoppe op. Det er blå og rød. Og orange. Orange står forrest, og rød står bagerst. Blå er gået op i træet. Og det er altså regnorme, de spiser. Jo, de er altså lidt frække. Derovre sidder deres brødre. Og den ligger på moren. Og nogle af vinderne. Hvor skal I hen? Kommer I? Kom så der. Det var godt. Jeg kan se, at drengene er begyndt at blive lidt lysere i ansigtet. Jeg ved ikke rigtigt, hvad det skal ende med. Men vi ved i hvert fald, at de ikke bliver hvide. Ja, du er også med. Det er det fandme. Det er altså ikke nemt at filme dem. Det ved jeg ikke, om I har lagt mærke til. Og se drengen der i ansigt. Og hans store farver. Hvor skal I hen? Kommer I så? Kan I finde tilbage igen? Kom her der. Åh, det var godt. Det var godt. Wow.